som indsyn til reformer, så er det sådan, at når man er medlem af Enhedslisten, så er man det, fordi man er socialist. Henrik Sass Larsen er socialdemokrat, og han er reformist. Det er jo sådan de der gamle termer, og det gælder jo stadigvæk. Det er jo en ærlig sag at sige, at vi kæmper for socialisme, og vi har også besluttet i vores nye partiprogram, at når der er 51% af Danmarks befolkning, der stemmer på Enhedslisten, så har vi besluttet os for i flertal at indføre socialisme. Så det er ikke sådan, at vi håber ikke at bruge ud af arbejdsgiverne eller socialisterne, men vi skal jo foretage en fornuftig fordeling, når hvad hedder det, vælgerne vælger det. Tak, det vi stod det fast. Ja. Værsgo, Morten. Ja. Nej, men jeg er bange for at blive skudt, når det der, det kommer. Og jeg ved ikke, hvad nummer jeg er i rækken her til at blive stillet op mod muren. Nummer 4. Jeg tror, måske du først. Og så er det dig. Måske Liselotte. Okay.